Digitale elementer i naturfag. Vi har været inde i ThingLink og uploadet et billede, som vi har taget af den planche, som Gitte hun har tegnet, og så lagt nogle medier ind over. Her er det et lydmedie i form af en udtale. Bølger. Og her er det en forklaring. Her er det en mere uddybende forklaring, og her er det en video. Når vi skal se med øjet, det vi ser rammer og sat i gang med nogle vibrationer. Og så videre gennem alle de her begreber omkring bølger. For at finde ud af, hvordan man kan lave det her format, så skal vi ind i StudiTube, og vi skal ind på oversigten, finde ThingLink, og så under ThingLink, når man har musen henover, så kommer der det her Lær mere, og det er den, vi gerne vil trykke på. Og så hernede står der alt muligt om ThingLink på StudiTube, men vi vil gerne trykke på den, der hedder Start Video Titel, og den leder os ind til alle mulige små, meget forståelige vejledninger. Det er, hvordan man opretter sit første ThingLink. Det er, hvordan man putter medie og tekst ind over, ligesom det her med lydfil og så videre. Så den kan man klikke på. I det her klip skal vi kigge på, hvordan man kan oprette medie- og tekst tags. Vi starter lige med at oprette en. Så her bliver I guidet igennem, hvordan man kan lave et lignende setup, som det er gjort i digitale elementer i naturfag. God arbejdslyst med det.